Og nu til dagens nyheder. Hej, jeg hedder Pernille. Jeg er uddannet biolog og har en kæmpe forkærlighed for naturen omkring os. Hvad elsker jeg mest? Uden mine 2 dejlige børn! Så elsker jeg dyr og vores natur. Er det mere mig? Jeg har jo arbejdet som tilkaldevikar i Givskud Zoo. Her har jeg arbejdet som formidler, der stod for vores fakta og fodringer. Jeg har været med til diverse events i ferieperioderne, og jeg har taget op til 50 gæster med rundt og besøgt de farligste dyr i deres buer. Før det arbejdede jeg som naturvejleder på det fantastiske, berømte fuglereservat Titchwell Marsh. Her er jeg til opgave at planlægge, implementere og udføre alle de aktiviteter og events, vi afholdte. Men først arbejdede jeg som kommunikationsansvarlig for en engelsk organisation, The Wildlife Trust. Her havde jeg til opgave at være bindeled med en organisations forskellige afdelinger, helt fra det nordlige Skotland til det sydlige England. Jeg var med til at indføre marinebeskyttede zoner i Storbritannien, hvor vi blandt andet tog vores kampagne med til The House of Parliament og snakkede med politikere om, hvorfor det er så vigtigt at beskytte vores farvande og befolkningens opbakning omkring det her. Jeg var projektleder på organisationens 100 fødselsdag, hvor vi havde en kæmpe fest på Natural History Museum i London, hvor gæsterne blandt andet var Sir David Attenborough. Jeg lavede organisationens offentlige events, hvor jeg designede farverige og lærerige boder med masser af aktiviteter, der sikrede os høje besøgstal. Når jeg ikke arbejder som naturvejleder, så har jeg arbejdet som frivillig. Og det er simpelthen fordi, når man som mig bare elsker naturen og mennesker og snakke, så man slet ikke stoppe. Jeg håber også, at I kan se, hvilken ildsjæl jeg er, og at I synes, jeg er den rigtige kandidat til den her stilling.